Tak fordi du kigger med på min videopræsentation. Jeg hedder Heidi, og jeg skal undervise dig i, hvordan du laver et godt video-CV med gennemslagskraft. Og hvorfor er det så, at det er relevant? Jo, for når du søger job, så vil du oftest være i konkurrence med andre om at fange arbejdsgiverens opmærksomhed. Ved at benytte af dig af video-CV, så kan du øge dine muligheder for at komme i betragtning til en samtale. Ja, faktisk så kan man sige, at video-CV'et er en slags forsamtale. Og hvad er årsagen så til, at jeg skal undervise netop i det her fag? Jo, for det første så har jeg rigtig mange års erfaring inden for salg, og din ansøgning og video-CV kan man jo godt sige er en mulighed for at sælge dig selv til arbejdsgiver. Så har jeg en indgående erfaring fra rekrutteringsbranchen, og ved derfor en masse om, hvad det er, der efterlader indtryk, når man skal forholde sig til en ansøger. Sidst, men ikke mindst, så er jeg virkelig passioneret omkring det her område, og kan rigtig godt lide at hjælpe mennesker til at vise den bedste side af dem selv, på en måde, så de fremstår autentisk og med gennemslagskraft. De næste 2 dage vil derfor komme til at omhandle total kommunikation, som er det, du bruger, når du laver en video-CV, og så en mere teknisk side af, hvordan du producerer og uploader din video-CV. Jeg håber meget, at du møder op med et åbent sind og er nysgerrig, så du kan få mest muligt ud af undervisningen.